Sommeren er overstået, og vi er klar til at rulle med den danske paddelkalender igen. DPF 1000-serien, næste afdeling, den skal spilles her midt i København på Paddle Yard ude på Refshaleøen. Det bliver utrolig spændende at se alle de bedste danske spillere teste sig selv af på årets eneste udendørsturnering i DPF 1000-serien. Vi har i denne uge et afsnit af Paddelmand, hvor vi følger en del af række af de største danske profiler rundt omkring. Hvordan har deres sommer været? Hvem skal de spille sammen med? Hvordan tænker de om at spille udendørs? Hvordan er Paddle Yard egentlig rustet til at være vært på det her fantastiske arrangement, vi skal være vidne til? Vi står her midt på centerkorten. Det er den 18. 19. august. Paddle Yard, Refshaleøen. Kom ud og se de bedste danske spillere og følg med i dagens afsnit, hvor vi ser, hvordan de har forberedt sig til DPF 1000. Jeg hedder Julia, og jeg er 25 år og bor på Amager. Og jeg har spillet paddle i 3,5-4 år. Seriøst i 3 år, vil jeg sige. Jeg kommer fra tennis førhen, hvor jeg faktisk også kender Simone fra oprindeligt. Jeg hedder Simone Alpiva, og jeg er også 25 år gammel. Og jeg har spillet paddle siden januar 2023, så jeg er ret ny i sporten. Men som Julia sagde, så har jeg en tennisbaggrund, og der har jeg spillet på rigtig høj plan. Vi spiller sammen til dagligt i Racquet Club på vores elitehold, hvor vi spiller 4P og træner sammen 2 gange om ugen. Og det er også der, hvor vi ligesom har lært hinanden at kende igen i vores voksne år. Har fundet ud af, at det er ret sjovt at spille sammen. Ja. Ja. Vi har spillet nogle turneringer i Sverige, hvor vi har gjort det relativt godt. Mm. Og nu tænkte vi, at vi vil prøve at spille nogle her herhjemme. Og så ja, der skal vi jo spille på Paddle Yard. Ja, vi skal ikke spille for Paddle Yard. Nej, vi skal spille i Paddle Yard. Den næste Carlsberg Nordic DPF 1000-turnering bliver spillet i Paddle Yard her den 19. august, hvor vi har signet op. Og skal prøve at dyse mod de andre dygtige danske spillere. Og så er vi så heldige, at Richard er jo tilknyttet her i Racquet Club, og ham har vi også trænet med. Og han har været benhård i forhold til netop at arbejde på det tekniske, og så selvfølgelig at sætte nogle mål for os. Og nogle krav til, hvordan vores attitude er på banen, og hvilken guys, vi kommer med, og at vi gør vores bedste hver gang, og at vi virkelig prøver at rykke os. Så det er ret fedt, at vi har ham til at pushe os, men også at vi har hinanden til at nå vores mål. No voy negarte. Paddle Yard DPF 1000 er lige om kort tid. Vi står her med maestroen selv, en af de største profiler af dansk paddle, Mads Elholm. Hvordan har din forberedelse været til turneringen? Jamen, jeg har egentlig ikke forberedt. I løbet af sommeren har jeg jo været en del på festivaler. Nå? Så det har været lidt min forberedelse. Ej, jeg har fået spillet, så vi træner jo kontinuerligt hver uge. Men man har også lige været på et par festivaler. Ja. Og så var det jo egentlig, i starten var det jo egentlig meningen, at jeg skulle spille med Ockels, men han spiller med Søgaard. Altså han er nedgraderet fra maestroen? Ja, opgraderet og nedgraderet, det kan man selv vælge, men ja, det har han. Men nu er jeg lige stået og set dig 10 minutter at spille med Søgaard. Så skal vi prøve? Skal vi prøve? Det gør vi. Altså det er en breaker her, er du klar på det? Ja, det gør vi. Jeg skal lige have opgraderet min skjort lidt til paddelarten, og når vi skal spille udendørs, men det tænker jeg, at vi kan løse. Jeg sørger for, vi sørger for, at Elholm han er iklædt den skarpeste Hawaii-skjorte, vi kan skaffe til ham. Så kører vi. Ja. Fedt. Mit navn er Nicolaj Søgaard. Jeg er 30 år. Jeg er paddelspiller her i paddelboksen, hvor jeg til daglig arbejder som centerleder og sportslig ansvarlig. Jeg har spillet paddel i 6 år og er en del af den danske prototrup på landsholdet. Næste turnering spiller vi i Paddle Yard udendørs. Spiller med Emil Ockels, som jeg har spillet med tidligere. Spiller med en gang imellem. Det glæder mig rigtig meget til. Mig og Ockels, vi har trænet rimelig godt her over sommeren. Har spillet en masse krydskampe og trænet en masse kurv. Og egentlig forsøgt at gøre hinanden bedre på banen. Og egentlig også uden for banen, hvor vi har strammet op på nogle ting.
så det glæder jeg mig rigtig meget til. Fedt at komme i gang igen med, med de her DBF 1000 turneringer her. Det har ligget lidt stille her over sommeren. Men fedt at møde de andre igen og, kæmpe på, højeste niveau frem mod DM, som kommer på den anden side af sommeren her i oktober. Ja, det er første gang, vi spiller i en DBF 1000. Vi spillede i wildcard-chasen, hvor vi møder Niels og Esben i tre sæt. Og egentlig en kamp, som vi er rimelig lige, og egentlig tænker, at vi begge to synes, at vi godt kunne, have nappet. Så jeg tænker, at der er chancerne, de er der for, at vi kan lave den lille overraskelse og, gå hele vejen. Det er i hvert fald det, vi, kæmper for. Så, ja. Hey, yeah, yeah, yeah. Jeg hedder Gitte Haxen. Jeg er en af Danmarks bedste paddelspillere. Jeg er medejer af paddelhuset Gilleleje, og vi er ved at åbne et center i Helsingør. Så det er sommeren blevet brugt meget på. Der kommer en DPF 1000 her i august. Den skal jeg spille sammen med Irene fra Spanien. Så det glæder jeg mig utrolig meget til, også fordi feltet det er så tæt. Så det bliver virkelig spændende. Jeg spiller meget med spanier. Ja, jeg er bare heldig, jeg ved ikke hvorfor. Jamen, altså utrolig nok, jeg har ikke været paddeljart endnu. Udendørs plejer jeg ikke at være stor fan af, men Maria og jeg har lige været i Polen, hvor vi lavede et fedt resultat udendørs. Så, nu har jeg troen på, at det nok skal gå godt. Ja, den sidste kamp, vi spiller, det er EM-finalen 2023. Var et af de største højdepunkter i vores paddelkarriere, tror jeg. Er det derfor, vi er her? Er det derfor, jeg bygger den her bane nu fast? Ja, vi har den her bane fast hver mandag kl. 18-20, fordi den giver simpelthen så gode vibes. Ja. Og det er det, du har brugt hele sommeren på. I har forberedt jer nu til Paddeljart DBF 1000. Hvordan har sommeren været, Esben? Er I klar til at levere? Ja, det bliver vi i hvert fald. Jeg synes egentlig, at det har været okay med en lille pause, rent motivationsmæssigt. Jeg synes altid, det ja, for at bibeholde det der blod på tanden, så synes jeg hele tiden, det er en god skrue lidt ned og skrue lidt op, men jeg er klar til at skrue op igen nu, så og du har en lille historik, fra, altså vi kender paddeljarden ret godt, det der udendørsanlæg. Hvad siger du til at spille en DBF 1000 på udendørsanlæg? Altså, jeg har egentlig altid synes, det er selvfølgelig svært at vende sig til, når man ikke har spillet så meget udendørs, men jeg har jo gode minder fra det sted, og jeg glæder mig egentlig til, at der er en DBF 1000 turnering der. Jeg blev glad, dengang jeg så, at der blev overholdt en der, så altså, forhåbentlig kan det give lidt, at man har prøvet at spille på de baner en del før, men der er ikke nogen tvivl om, at hvis ellers de gider stoppe med at regne, så skal vi lige have spillet lidt udendørs inden, tror jeg, ellers så bliver det nok lidt ballongolf. Ja. Ja, og Niels, er I sultne på at vise, hvem der er kongen af dansk paddel igen? Ja, selvfølgelig. Vi sidste DBF 1000 tabte vi jo i semi, og så havde vi godt nok en god kamp ugen efter til DM for hold. Det er trods alt noget tid siden, så vi er klar til at... Jeg er enig med Esmi, at det er godt nok nogle gange lige have en pause, så man lige opbygger noget sult igen. Og jeg er også klar på at spille udendørs på paddeljart, det bliver fedt. Og der er ikke nogen endnu i DBF 1000-serien i år, der har vundet? Nej, det er så også kun spillet tre, kan man sige. Ja, men der er både herre og damer, der er ikke nogen gentagelsesvinder overhovedet. Skibet er det første. Det håber vi. Ja, det vi går efter. Det tænker vi. Ja. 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 Hvad fylder det for dig, at der er kommet slutrunder nu på vej? Det er noget, jeg har set frem til EM med landsholdet. Som jeg har sagt før, landsholdet er noget, der betyder rigtig meget for mig. Slutrunden til oktober, sandsynligvis i Spanien eller Italien, det er det, der bliver snakket om. Det har jeg glædet mig rigtig meget til, og jeg prøver selvfølgelig at peake på det tidspunkt. Så folk kan komme ud nu på Paddeljart den 18. og 19. august og opleve de nuværende, måske tidligere konger af dansk paddel, der finder ud af, det bliver afgjort. Om bedemanden skal lægge folk i graven igen. Har du lige med? Ja, det har jeg sagt med. Det gør du, Thor. Alt er godt. Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind. Ooh girl, nah nah. Ooh girl, nah nah. Jessica, 18. og 19. august, Paddeljart, den største paddelturnering. Glæder du dig til at byde velkommen til hele den danske paddelelite? Uden tvivl, jeg glæder mig enormt meget til at se, hvad vi kan forvandle stedet til herude, og ikke mindst vise. Ja, Paddel Danmark, hvad det er, vi kan med vores udendørsanlæg herude. Og nu siger du forvandlestedet. Hvad kommer der til at være af andre ting på her den 18. og 19. august?
Jamen altså, udover at der selvfølgelig skal spilles en masse paddle på banerne, så sørger vi for, at der selvfølgelig kommer en ekstra bar, så der ikke er alt for meget kø her i vores bar. Så kommer der DJ, og så får vi jo en ganske fin livestream-produktion op at køre også, som vi også glæder os til. Det er selvfølgelig noget, der kommer til at fylde lidt også. Kan man selv spille med i turneringen? Ja, det kan man nemlig. Hvis man ikke har nok point til at deltage i sådan en 1000-række der, så Det er ikke alle, der har det. Og det er nemlig ikke alle, der har det. Nej, så har vi også oprettet selvfølgelig nogle andre rækker, og lige nu er der både 200, 150 og 25 rækker for både herrer og damer. Så vi håber selvfølgelig, at vi kan få fyldt de andre rækker også, så vi får et fuldstændig fyldt anlæg. Og vi håber også, at specielt til den her dag, at folk de vil tage familie og venner med. Spændende. Jessica, ja. Vi glæder os utroligt meget. Ja. 18. og 19. august, Paddle Yard midt i København. Kom ud, spil, se, oplev, hør, drik. Sig hej til Jessica, som er arrangøren bag det hele. Vi ses på Paddle Yard.